Startup Sport Podcast, episode 1 med Annette Fredskov. Så er vi i gang. I denne første udgave af Startup Sport Podcast vil jeg først fortælle lidt om baggrunden for, hvorfor jeg har valgt at lave podcasten. Og derefter så kan du møde en ganske særlig kvinde. Hun blev kendt for at være den første i verden, der har løbet et officielt maratonløb på 42 km hver dag i et år. Ja, faktisk sluttede hun den sidste dag af med at løbe 2 maratons. Bare lige for at gøre dagen til noget særligt. Dagens gæst er Annette Fredskov. Og i øvrigt så vil jeg byde dig velkommen til Startup Sport Podcast. Mit navn er Jesper Christiansen. Jeg hedder Jesper Christiansen, og det er mig, der står bag Startup Sport Podcast. Jeg har været iværksætter i en 6-7 år, men de seneste 3-4 år har jeg været lønmodtager og har fået et fast job, men har ikke mistet interessen for iværksætteriet. Jeg har en del venner og bekendte, som er iværksættere og driver virksomheder af forskellige art, og følger rigtig mange andre iværksættere online. Jeg synes, det er spændende det her med forretningsudvikling og om at få idéer, som man kan se blomstre og blive til noget. De sidste par år, der har jeg også løbet meget. Jeg har løbet rigtig mange halvmaratonløb og en 3-4 maratonløb, og er nu i gang med at træne til mit første ultraløb. Jeg skal igennem et 24-timers løb her i august 2014. For at gennemføre sådan et løb, så skal man have rigtig mange kilometer i benene, og når man er mange kilometer og mange timer afsted ude på landevejen, jamen, så er det en god idé at have noget med i ørerne. Så jeg er blevet meget inspireret på mine ture af forskellige podcasts, som jeg har lyttet til. Når man er afsted mange timer, så løber man hurtigt tør for danske podcasts, for der findes faktisk ikke så mange gode danske podcasts, hverken inden for iværksætteri og business og marketing, som jeg interesserer mig for, eller for den sags skyld inden for motion. Så jeg har måttet ty til amerikanske og engelske og australske podcasts, og det er der heller ikke noget i vejen for. Men jeg synes, det er ærgerligt, at vi ikke har nogle flere danske podcasts, så det har jeg sat mig for at gøre noget ved. Og det er blevet til det her Startup Sport Podcast. Startup Sport Podcast er et podcast, som ligesom vil prøve at sætte fokus på de ligheder, der er mellem sport og iværksætteri. For jeg synes, at både når man dyrker sport og når man driver forretning, så handler det om hele tiden at lære og dygtiggøre sig. Om at sætte sådan nogle mål, og ikke mindst om at nå dem. Og det, jeg har sat mig for, det er at finde ud af, hvordan de gør dem, der vinder. For jeg synes, at selvom jeg træner meget, så er der rigtig langt op til dem, som vinder noget. Og det gælder egentlig både i iværksætteri og inden for sport, at der er nogle få nogen, som virkelig sparker RØV, og som gør noget, og som rykker noget, og som bliver til noget. Så jeg har sat mig for at finde ud af, hvad de gør, de her vindere. Er de bare heldige, eller arbejder de mere, eller er der en hemmelig opskrift, som de kender til de her vindere? Er man født som en vindertype? Er man så bare heldig, eller er det noget, som vi alle sammen kan blive? Og skal vi alle sammen blive vindere? Eller er det okay bare at være med? Alt det har jeg altså sat mig for at prøve at se, om jeg kan undersøge det her podcast her. Så hvis jeg nu taler med en rigtig masse succesfulde vindertyper, men også folk, som har været forskellige ting igennem for at nå dertil, hvor de er i dag, så kunne jeg måske finde ud af, hvad den her hemmelige opskrift det er. Det er i hvert fald noget af det, som jeg har sat mig for at få klarlagt, og jeg tror og håber da på, at jeg selv bliver klogere i det her. Jeg håber også på, at du får noget ud af det. Så jeg synes bare, at vi skal komme i gang her med det første podcast, og lad os se, hvad vi får udbytte af det. Husk, at du på startupsport.dk finder links til det, vi taler om i podcasten, og det er også her, du kan tilmelde dig vores nyhedsbrev, sådan at du får besked fra mig, hver gang der er en ny podcast online. Så ind forbi startupsport.dk, tilmeld dig nyhedsbrevet, og så sikrer du dig, at næste gang der er en ny podcast online med en spændende person, så får du besked om det direkte i din mailbox. Jeg synes, at vi skal stoppe den indledende snak her. Lad os komme direkte til det handler om. Lad os møde Annette Fredskov. Annette, velkommen til Startup Sport Podcast. Tak skal du have, Jesper. Jamen, jeg er jo rigtig glad for at have dig med som en af de første gæster i mit program. Og
Du har jo været en stor inspiration, ikke kun for mig, men for mange andre inden for motion og også inden for entreprenørskab og erhvervslivet her de senere år, er jeg sikker på. Så jeg vil rigtig gerne have nogle gode fif og tricks til dig med, hvordan man når sine mål. Og, og det er du jo en, der har vist, at man kan. Ja, helt sikkert. Så jeg håber, jeg kan bidrage med en hel masse. Lige for at summere op, dem der ikke kender dig, altså nu er vi jo nogen, der er lidt sportsnørder her, som sikkert har stødt på dig rundt omkring, men kan du fortælle sådan kort om din historie, altså hvad var det med de her maratonløb, hvordan kom du i gang med det? Ja, altså jeg kom jo i gang med at løbe det allerførste maraton. Der havde jeg jo ikke planer om, at det skulle være så stort. Det var jo bare en plan om, at bare den ene gang der vil jeg gerne øh, ja, overskride den grænse, det er at løbe 42 kilometer. Det er jo langt. Så jeg satte et mål om at løbe maraton, og det gjorde jeg simpelthen fordi jeg blev sådan lidt provokeret af en læge, der sagde til mig, at jeg skulle passe på med at løbe så langt. Og hvorfor sagde han det? Det var simpelthen fordi, jeg havde fået en diagnose, der lød på sklerose. Og derfor så skulle jeg passe på med ikke at løbe så langt. Og jeg var bare sådan en almindelig motionsløber, der løb for at have det godt med mig selv. Men der var ikke nogen, der skulle komme og fortælle mig, at jeg ikke kunne eller måtte løbe. Så der blev han prikket til noget inde i mig, så jeg tænkte, det der maraton, det skal jeg simpelthen. Og det gjorde jeg. Jeg satte mål om at løbe det her maraton, og så forelskede jeg mig. Jeg forelskede mig i maratondistancen, og egentlig blev jeg også mere og mere forelsket i min løbesko. Det er simpelthen mig. Distancen, den er magisk for mig, og jeg har det bare godt, og jeg synes, det er fedt. Og der opstod også sådan en fascination af, og en nysgerrighed omkring det her. Hvad kan vi egentlig, når krop og sind arbejder sammen, og vi fokuserer på det, vi ønsker? Øh, og, og sådan startede det. Og så er det jo bare vokset sig større og større, fordi at jeg er passioneret omkring det, og jeg er nysgerrig, og jeg finder ud af, at vi kan meget mere, end vi tror. Og vi skal bare finde ud af, hvad det er, vi ønsker, og så kan vi gå efter det og opnå det. Mange de kender dig jo fra de her 366 maratonløb på 365 dage, men rent faktisk så har du jo løbet en del maratonløb inden det allerede. Ja, ja, det havde jeg. Inden jeg startede op på projektet, havde jeg løbet 92 maraton. Og det i sig selv er jo ret vildt. Altså, det er jo flere løb, end de fleste kunne drømme om at nå på et liv. Ja, og det er jo simpelthen, altså det er selvfølgelig på grund af den her passion, hvor jeg bare føler, at jeg er en brik, der passer ind i et puslespil, og jeg passer egentlig der. Det er bare fedt for mig, og så har jeg jo fundet ud af, at kroppen kan, og jeg har det smadret godt, og så jeg har det lidt ligesom om, at hvis andre tager ud og spiller en fodboldkamp, eller mødes og spiller tennis, eller hvad det nu er, vi gør, så løber jeg så et maraton, og mødes med en gruppe af mennesker, som har den samme passion som mig. Mm. Jeg kan huske, da jeg første gang så et lille indslag i nyhederne på tv, der stod jeg faktisk på dig for første gang. Der var du i gang med din rekord og have været afsted nogle dage, og der var stadigvæk rigtig langt til målet her. Men du formulerede jo dit mål og fortalte det offentligt, Ja. og at det her, det var noget, du ville. Mm. Jeg har jo hørt om undersøgelser, der faktisk viser, at det kan være lidt farligt at fortælle om sine mål for mennesker, der er sådan indstillet, at man får ligesom sin bekræftelse, sådan, man får en tilfredsstillelse bare ved at formulere målet og fortælle det til sine venner og familie og omgangskreds. Og så kan det måske virke negativt, at man får svært ved at nå mål bagefter, fordi man faktisk allerede har sådan fået credit for det mål, man har sat. At det er rigtig flot, du skal løbe alle de her løb her. Hvordan havde du det med det? Jamen altså, jeg ser det ikke helt sådan der. Jeg ser nemlig, altså, jeg ser det, at jo flere vi fortæller os det til, så forpligter vi os, ikke også? Ja, ja. Altså, så hvis vi råber det ud til hele verden, jamen så de dage, hvor at det er hårdt, og hvor man måske har lyst til at smide håndklædet i ringen, så kan man tænke, nå nej, det kan jeg ikke, fordi at jeg er ligesom også nødt til at prøve at vise, at jeg godt kan det her. Det har jeg jo sagt til dem alle sammen, ikke? Og så kan man holde sig selv lidt mere op på det.
Og så tænker jeg også, hvad er det, der er så farligt ved at sige det højt? Jeg tror nemlig, det handler om, at vi er bange for ikke at være gode nok. Altså hvis vi Ja, siger, at der er noget, vi vil gøre, og det så viser sig, at det bliver ikke ligesom vi havde håbet på, jamen så er det simpelthen bare for dårligt. Jeg ser, at det er bedre at sætte et mål, og så gå efter det, og forhåbentlig når vi er i mål. Men når vi er 80%, så er det da bedre, end overhovedet ikke at have sat målet, og ikke at nå noget, ikke? Så ja, jeg ser det ja. ikke som farligt. Nu kan jeg også huske, at jeg sad sammen med min hustru og så det her indslag, og vi talte om det efterfølgende, og så sagde hun, det er jo ikke sundt. Det har du Det har sikkert jeg også, hørt. det har du sikkert også hørt andre steder. Ja. Hvad plejer du at sige til sådan en? Jamen altså, vi ved ikke nok til at sige så meget om det er sundt eller ikke sundt. Jeg synes bare, det er interessant, og jeg sige, jeg har jo aldrig gjort det her, for at det skulle være sundt. Jeg har gjort det, fordi jeg er simpelthen så nysgerrig. Øhm, og så vil jeg sige, jamen sundhed, altså det er jo rigtig mange ting, ikke? Det er jo bare interessant at se, at jeg har ikke været syg i det hele år. Min krop har fundet en balance i den der udfordring, det har været. Mine muskler er blevet stærkere, og jeg har det godt. Så jeg synes bare, det er interessant. Jeg tror ikke, det ville have været godt for mig at fortsætte, fordi jeg pressede min krop, og den har jo brug for en fridag i ny og næ, ikke? Så på den måde, så var det hårdt, men jeg synes bare, at det er interessant, og jeg tror ikke, at jeg vil ikke sige, om det er, jeg vil ikke sige, det er sundt, men jeg vil heller ikke sige, at det har været usundt for mig. Mm. Altså nu kan man jo sige, at din krop får jo lidt mere hvile nu. Du løber jo ikke maratonløb hver dag længere, men du er stadigvæk engageret i løb, kan jeg se, og det har jo faktisk udviklet sig til at blive dit liv, det her. Ja, altså det er en stor del af mit liv, fordi at jeg føler, det er med til at holde mig frisk og giver mig livskvalitet, og også med til, at jeg er sund og rask. Det er sådan, som jeg føler det. Så det vil altid være en del af mit liv, tænker jeg. Men jeg synes, det handler om rigtig meget mere end løb for mig, fordi det, som jeg synes er enormt spændende, også i det her, det er jo det, der sker oppe i vores sind. Altså, det er det her med, hvad er det, vi kan, når vi fokuserer på det positive og på det, vi ønsker. Og det er jo kommet meget ud fra det her løb, at jeg er blevet mere og mere interesseret i det, og bruger det i alle aspekter af min hverdag, og ser, hvordan det får mig til at udvikle mig og gro på alle mulige måder. Ja. Hvordan kan du bruge det, som du løber derude, og hvad tænker du på, når du løber derude, hvis vi lige tager den først? Altså, har du sådan en snak med dig selv og, undervejs? Altså, jeg har hørt et sted, at du går sådan faktisk og bliver gode venner med din krop, og eller løber og snakker med dig selv, og løber og snakker med din krop, og har sådan en kommunikation. Kan du fortælle lidt om Ja, det? det har jeg også. Og mange gange foregår det jo bare inde i mit hoved, øh, at jeg taler simpelthen med mine celler, og jeg visualiserer dem. Så når jeg er ude på nogle af de udfordrende løb, så forestiller jeg mig mine celler inde i mit hoved, og mine celler, det er sådan nogle små lille balloner, og de smiler og har små arme og ben, og de arbejder for mig. Jeg har sådan en hel by af celler inde i mig, som har hver deres funktioner. Så nogle af dem, de spiser, fordi at jeg skal jo have næring til at kunne fortsætte. Der er nogen, der tager bad, fordi alle affaldsstofferne skal renses ud af kroppen, og der er nogen, der kører det der affald væk på trillebøger. Nogle, de er i gang med at mure op, fordi musklerne skal jo genopbygges igen, og der er nogen, der klapper og hæpper og skubber mig op ad bakkerne. Og jeg kan se alle de her små celler, de arbejder for mig, og jeg føler den her store taknemmelighed, og jeg siger tak til dem, og tusind tak, fordi at I hjælper mig, og så tænker jeg, mand, vi samarbejder om det her, og jeg er ikke alene, og det går bare. Og så er det ligesom om, at jeg får ny energi, og så kører det lidt endnu, og jeg føler mig aldrig nogensinde alene, fordi jeg er ikke alene, vi samarbejder jo om det her. Og på den måde gør jeg også, hvis jeg mærker en ømhed et eller andet sted i kroppen,
der var på eller jeg synes, der er noget, der trykker ned i skoen eller sådan noget, så giver jeg det bare positivt, eller bare, det har jeg jo trænet mig i at gøre det her. Så fokuserer jeg på, hvordan cellerne, de lige tager affaldsstofferne ud af den del af kroppen, og så glemmer jeg alt om, at jeg var træt. Mm. Men altså, det er jo sådan en teknik, jeg sådan ganske langsomt er blevet bedre og bedre til at bruge, fordi ligesom med alt andet, vi ønsker at blive bedre til, så kan vi også træne det her med, hvad det er, at vi går og tænker, og vi kan træne visualisering, og vi kan træne alle de teknikker, der hjælper os til at være bedre til at tænke positivt automatisk. Mm. Alt det, som du fortæller her, det her billede af, hvordan kroppen arbejder, og hvordan cellerne har hver deres funktion, og det her lille maleri, du malede så smukt for os her, hvordan kan du overføre det til dit liv som coach, og til det, du arbejder? Kan du fortælle lidt om, hvad du arbejder med, ud over at løbe? Ja, altså jeg tager jo ud og holder foredrag, fordi altså på en eller anden måde, så føler jeg sådan, at det har været en gave for mig, alle de her nye indsigter, jeg har fået. Både omkring det her med, at jeg rent faktisk som en ganske almindelig kvinde kunne løbe et maraton om dagen i et helt år. Men også det her med, at jeg fik en sklerose-diagnose og gik fra at være syg og have symptomer på sygdom til faktisk at være sund og rask. De her indsigter, jeg har fået omkring det føler jeg bare, det skal jeg simpelthen ud med, fordi der er andre, der ligesom mig har nogle udfordringer i livet, og hvis de bare kan tage lidt af det, som jeg har arbejdet med, og bruge til at forøge deres livskvalitet, så er det bare fuldstændig fantastisk, så det skal jeg bare ud med. Så jeg tager ud og holder foredrag, og så holder jeg kurser og har coaching en til en, hvor folk kan komme ind til mig. Og så handler det simpelthen om at finde ud af, hvordan kan jeg hjælpe folk bedst muligt. Og det er jo helt forskelligt, hvor vi er i vores liv, og det er helt forskelligt, hvad vi har brug for. Men vi kan alle sammen blive bedre til det der med vores indstilling til livet, til de ting, der sker omkring os, og vi kan alle sammen blive bedre til at agere, i stedet for at vi reagerer. At vi selv vælger vores respons til en hver situation, ikke? Så vælger vi selv, hvordan vi handler. Er det sådan typisk dansk, eller er det noget, du også møder hos andre steder, hos mennesker, det her med, at vi meget let sådan kommer til at påtage os sådan offerrollen? Den ved jeg, du også har en kamp med en gang imellem, eller ligesom gerne vil gøre op med den her påtaget offerrolle. Jeg vil rigtig gerne gøre op med offerrollen, og jeg har selv brugt den i mit liv, og en gang imellem popper den stadigvæk op. Jeg er bare blevet dygtigere til at få øje på det hurtigt. Ja, altså om det er decideret dansk, altså jeg synes i hvert fald, at vi har den. Og jeg tror da bestemt også, at den findes rigtig mange andre steder også. Men vi kan bare ikke rigtig bruge den til noget. Når vi har opdaget den, så offerrollen, den holder os ligesom fanget, synes jeg. Og den tager friheden fra os. Når vi giver ansvaret væk til andre, eller skylder andre for, hvordan vores situation er, så har vi jo ikke nogen magt. Men i det øjeblik, at vi lægger offerrollen fra os, og vi ser på, hvad kan jeg selv gøre, vi tager ansvaret hjem til os selv, så tager vi jo magten tilbage til at kunne handle og gøre, hvad vi har lyst til. Og det synes jeg bare er så vigtigt. Men det kan jo være enormt angstprovokerende, det her med at tage ansvaret hjem til sig selv, i stedet for at kunne sige, men det er også på grund af samfundet, fordi han gjorde sådan og sådan, eller hvad det nu kan være. Så det skal man sådan lige, det skal man øve sig på at gøre. Så du mener, at vi alle sammen har et frit valg til at skabe vores egen fremtid og vores eget liv, og vi i bund og grund kan gøre det, vi vil? Ja, og det starter lige nu og her. Fordi altså styrkepunktet, det er altid lige i det her øjeblik. Det starter lige nu, i stedet for at vi siger, men så starter jeg i morgen, eller om en uge, eller når jeg kommer hjem fra ferie, eller efter nytår, eller hvad ved jeg. Nej, det starter lige nu.
For det er lige nu i det her øjeblik, det er nu livet sker. Det er ikke i går eller i morgen, det er lige nu. Og vi har alle sammen valget, men selvfølgelig er der nogen, der sidder med bedre kort på hånden end andre. Men det er vores eget valg, hvordan vi spiller de kort, og det er kun os selv, der kan spille dem. Så uanset hvilken svær situation vi sidder i, så bestemmer vi selv, hvordan vi kommer videre derfra. Når der sker ting i vores liv, som vi ikke ønsker, jamen så bestemmer vi stadigvæk selv, hvordan vi reagerer på dem. Det er fuldstændig vores eget valg. Ja, så vi har alle sammen den mulighed. Du taler meget om det her med at have en god dag, at du faktisk om morgenen starter allerede, når du vågner, at du beslutter dig for, at det her det skal være en god dag. Ja. Kan du fortælle lidt om det? Altså, hvordan får man en god dag? Ja, altså, men det starter nemlig med, at når jeg slår øjnene op, at så allerede der, så vælger jeg, at det skal være en god dag. Så jeg tænker, inde i mit hoved, så tænker jeg, det er en dejlig dag det her. Og så tænker jeg, nu her i øjeblikket, så synes jeg jo, at det er rimelig nemt, fordi at det er lyst, og solen kigger ind imellem lamellerne, og jeg kan høre fuglene synge. Og så tænker jeg, ja, det er en dejlig dag, og det vælger jeg, at det skal være. Hvis jeg ved, at jeg har nogle udfordringer ude foran mig, så tænker jeg over, hvordan jeg bedst kan komme igennem det. Jeg ligger måske og spiller en film inde i mit hoved, hvor at jeg forestiller mig, hvordan den her situation går bedst muligt. Så ligger jeg og smiler for mig selv, fordi der er bare noget med smilet. Og smilet, det sætter sig sådan fysisk i hele kroppen. Når man ligger og begynder at smile, så kan jeg bare mærke, hvordan der er sådan en lethed, der breder sig ned igennem kroppen. Så jeg ligger sådan og ja, man kan sige, at jeg ligger og vågner op og forbereder mig til en ny dag. Og fokuserer på det positive. Og så når jeg kommer ud for en spejl ude i badeværelset, så kigger jeg lige mig selv i øjnene og siger, jeg gør det bedste, jeg kan for at få en dejlig dag. Og så kigger jeg, og så smiler jeg og siger, hold kæft, hvor ser du for øvrigt godt ud. Ej, jeg bliver ikke men altså, det der med at have det godt med sig selv, og så også have den rigtige indstilling til dagen. Det bruger jeg lige lidt tid på om morgenen, så jeg kommer godt i gang. Og det vælger jeg jo selv. Og den der energi, jeg tager med mig fra morgenstunden, den tager jeg jo med mig resten af dagen. Og det betyder ikke, at jeg ikke har dårlige dage, eller dage, som i hvert fald er sværere at være positiv. Sådan har jeg det jo også. Men så gør jeg bare sådan lidt ekstra for, at få den så god som muligt alligevel. Så jeg ikke lader mig fange i det der med, hvor er det også bare hårdt, eller svært, eller surt. Hvis jeg siger det til mig selv, så kan jeg være sikker på, at det kommer 10-fold tilbage. Ikke? Og omvendt er det også, hvis jeg siger til mig selv, det her, det skal nok gå, jeg gør, hvad jeg kan, sådan der, så kommer det også 10-fold igen. Så det vælger vi jo selv. Så vi skal sende den gode energi ud. Er det noget, du har lært dig under dit løbeprojekt her? Fordi der må jo have været nogle dage, hvor det virkelig var surt derude, hvor du havde ondt i kroppen, og du havde lyst til at tage en pause, eller kroppen sagde, skal vi ikke tage en fridag i dag, Annette? Altså, inden jeg gik i gang med løbeprojektet, så satte jeg tid af hver eneste dag til at træne med mit sind. Fordi jeg vidste jo godt, at det ville blive exceptionelt hårdt, og jeg skulle være godt forberedt. Så jeg havde trænet, altså det her med at skabe billeder inde i vores hoved, det havde jeg trænet inden. Og jeg havde trænet det her med at sige positive sætninger til mig selv. Men det er jo klart, under maratonprojektet, så blev jeg jo rigtig, rigtig dygtig til at bruge det, fordi det var jeg simpelthen nødt til. Jeg var nødt til hele tiden at fortælle mig selv den rigtige historie, fordi ellers ville jeg jo ikke komme i mål. Og det der mål, det var bare så vigtigt for mig. Altså, der var ikke nogen diskussion. Jeg havde målet i mit hjerte. Altså, og der var ikke nogen anden mulighed end at komme i mål. Og jeg troede fuldt og fast på, at jeg ville stå på mållinjen. Så der var overhovedet ikke plads til tvivl. Og det havde jeg selvfølgelig også arbejdet med inden. Jeg arbejdede med
og tro på det, og have tillid til det. Sådan så der ikke var noget, der kunne rokke mig. Og det gør en stærk, når man tror på sit mål, og bare ved, der er ikke nogen anden mulighed, end at nå i mål. Sådan er det bare. Så er der ikke noget, der sådan kommer ind og rokker ved ens tro. Så når andre, de kan sige noget til en, hvor man normalt vil tænke, det går nok heller ikke. Så tænker jeg bare, jamen fair nok, du mener det, men jeg når i mål, sådan er det bare. Og det gjorde mig enormt stærk jo. Ja, altså, fordi du har jo præsteret at nå dine mål, og det kunne jeg godt tænke mig at lige komme lidt nærmere ind på, fordi både når vi arbejder i vores professionelle liv som iværksætter, eller i vores job, og når vi har vores familietid, og når vi er ude at dyrke sport, jamen, så mener du også, at man har brug for mål. Altså, du mener, vi har brug for mål i flere aspekter, eller flere områder af vores liv, ikke? Ja, altså, fordi inden mit projekt, der har jeg egentlig ikke været en, der arbejdede med mål. Men jeg må sige, at jeg synes simpelthen, det der med at sætte mål, altså, det er bare et godt redskab, når man gerne vil nå fra A til B. Og det er jo næsten lige meget, hvad det er, man gerne vil forbedre. Så det der med at have et mål, det gør bare, at man rykker sig hurtigere. Og det, der så bare er vigtigt ved det, det er, at hvis man sætter sig mål, ja, men så skal man jo forholde sig til, hvor vigtigt er det egentlig for mig at nå det. Fordi et mål, altså man skal jo ikke sætte det bare for at have det. Altså hvis man sætter sig et mål, så skal det jo også være fordi, at man faktisk gerne vil nå derhen. Men det som vi skal gøre op med os selv, det er, hvor meget vil jeg det? Og hvor meget indsats vil jeg gøre for at nå derhen? Og hvor ondt må det gøre? Altså, fordi mange gange, altså hvis der er noget, vi gerne vil, og noget, der er vigtigt for os, så er det okay, det gør lidt ondt. Så kan vi godt tåle, at for eksempel, at der er 2 weekender, vi ikke kan holde fri i, fordi nu skal vi koncentrere os om det her projekt. Det er okay, fordi det er bare noget, vi rigtig gerne vil. Men sådan nogle ting skal vi skal forholde os til, hvor meget indsats vil jeg gøre her for at nå i mål. Ja, for vi kan jo ikke nå i mål med alt. Altså, der må være forskel mellem drømme og mål, og noget, man godt kunne tænke sig, Ja. og noget, man så virkelig gerne vil. Ja. Så det må jo være sådan et prioriteringsspørgsmål. Ja. Hvilke mål er de vigtigste, og hvordan arbejder man med det? Altså, det er det jo hele tiden. Altså, jeg har jo min drømmeliste. Og min drømmeliste, det er den, jeg skriver ned på alt, hvad jeg drømmer om. På livets til selvbord. Altså uanset hvor vanvittigt det kan lyde, så kryger det på min drømmeliste. Og, Hvad kunne det være, for eksempel? ja, altså lige nu der har jeg, at jeg gerne vil løbe maraton i alle staterne i USA på et år. Ikke? Så jeg tager et år i USA, hvor jeg løber maraton i alle staterne. Okay. Og det kunne jo være fantastisk, og det er jo ikke realistisk lige nu i mit familieliv og økonomisk. Men den står der, og jeg har masser af ting på den liste der. Jeg vil også gerne læse psykologi på Københavns Universitet, og der er rigtig mange ting, og de fleste af dem bliver måske ikke til noget. Men det giver bare energi at skrive dem ned og tænke, wow, hvis det var jeg virkelig ville, så kan jeg. Men altså lige nu, så vil jeg egentlig ikke, fordi det passer ikke ind i mit liv, men den bliver bare stående. Men den drømmeliste der, den tager jeg frem en gang imellem og kigger på den, og så er der nogle af tingene, der dukker op, eller der bliver ved med at falde i øjnene på mig. Så kan jeg mærke, den der, det var faktisk måske noget, jeg rigtig gerne ville. Og der havde jeg blandt andet en, som blev ved med at falde i øjnene på mig på min liste, der hed at løbe 5 maraton på 48 timer. Den blev ved med ligesom, og jeg kunne mærke, at der var energi på den. Så den gik fra at være en drøm til at blive et mål. Så den liste har jeg. Og så er der jo også det der med, at der er ting i vores liv, vi gerne vil opnå. Altså, og det kan jo netop være at løbe mit første maraton, eller tabe 5 kilo, eller det kan være mange ting, ikke? Er du sådan en, der er god til struktur og til at planlægge dit arbejde og dit liv i øvrigt for at nå frem til målene? Ja, når det er noget, jeg gerne vil,
Men jeg skal også nogle gange, altså, jeg har også ting, som bare sådan flyder lidt, hvor jeg tænker, det kunne jeg meget godt tænke mig. Og så ligger den bare derude, og jeg får ikke rigtig gjort noget ved det, og så sker der ikke rigtig noget. Det er først i det øjeblik, at jeg finder ud af, okay, det her, det vil jeg faktisk rigtig gerne. Og så kommer der struktur på. Så hvis jeg vil nå et mål, og det er vigtigt for mig, så har jeg det sådan, så skal der være lidt struktur på, for at nå derhen. Jeg behøves ikke, og det tror jeg er vigtigt, man behøves ikke at vide hver eneste skridt på vejen. Man skal bare have tillid til, at man finder løsningerne, som det kommer. Og så skal man have sat sig nogle delmål. Fordi hvis det er et stort mål, så kan det jo virke uoverskueligt. For eksempel mit mål om at løbe et maraton om dagen, det var ret stort. Og da jeg havde løbet 10 maraton, så kunne jeg jo ikke sådan rent mentalt egentlig forholde mig til, at jeg skulle løbe 353 eller 56 endnu. Så druknede jeg jo. Men jeg kunne forholde mig til, at jeg skulle løbe i dag og i morgen. Og så det andet der, det havde jeg bare tillid til. Det skulle nok gå, ikke? Det er jo sådan med dig og det her løbeprojekt, det har du udgivet en bog om. Ja, og det var lidt det samme, fordi at der satte jeg jo også et mål om, at jeg ville udgive den her bog. Jeg havde jo lavet en aftale med forlaget. Det har du gjort, inden du gik i gang med løbeprojektet? Eller? Nej, det gjorde jeg 4 måneder, inden jeg kom i mål. Så sagde jeg ja til at skrive den her bog. Men jeg blev nødt til at sætte det op som et mål for mig, fordi jeg skulle skrive de her 250 sider, og jeg havde så også lang tid til det. Så der skulle jo produceres noget. Så det satte jeg simpelthen op som et mål og sagde, det her, det skal jeg bare, og jeg kan mærke, det er rigtig, rigtig vigtigt for mig, at jeg når i mål på denne her. Og jeg vidste, det var presset, men jeg gjorde op med mig selv. Det her, det vil jeg gerne. Jeg vil godt ofre mine weekender på det. Jeg satte mig ned med familien, fordi det er en anden vigtig ting. Vi skal have opbakning til det. Jeg satte mig ned med familien, forklarede dem, hvorfor det var vigtigt, og det synes de også, det var. Så de kunne godt give mig opbakning til det og friheden til at gøre det. Og så gik jeg all in på det, og så nåede jeg også i mål på det. Det her med familien og opbakningen, det synes jeg er vigtigt. Hvis det er noget, der påvirker familien, så er det vigtigt, at man får sat sig ned og snakket om det og får forklaret, nu skal I høre, jeg brænder simpelthen for det her, jeg vil bare så gerne, og det kommer til at kræve sådan og sådan og sådan, og er I med på den, og jeg har brug for jeres hjælp. Altså, sådan så man ved, hvor vi har hinanden, ikke? Ja. De behøver ikke at forstå det, bare de respekterer det. Så den her opbakning af baglandet, og ligesom at få omgivelserne med, altså at det ikke kun dig selv, men det er dem udenom, der skal være med omkring det her. Hvordan gør man det, hvis man skulle prøve at relatere det til sådan livet som iværksætter? Nu skal vi til at... Vi har et mål om, at vi vil bygge en virksomhed her, og mange iværksættere, de er jo meget ambitiøse og har store armbevægelser til at starte med. Og så kommer man, men man er også meget alene. Man sidder meget med sine egne tanker om fremtiden her. Og så kommer man i gang. Hverdagen melder sig, og så er man væk hjemmefra i 80 timer om ugen plus, og man får måske ikke løn de første 3 måneder. Hvordan kan man arbejde her med sine omgivelser og det her for den her forståelse? Det er rigtig, rigtig vigtigt, at man snakker sammen. Så kommunikation, altså at man får sat sig ned med sin familie, og få forklaret, hvorfor er det, jeg har lyst til at gøre det her? Hvad betyder det for mig personligt? Hvorfor brænder jeg for det her? Og så, hvad kan det så betyde for familien på længere sigt? Fordi får vi skabt den her forståelse, eller i hvert fald respekt for det, så kan vi meget, og så vil familien gå med til rigtig meget. Og jeg tænker, det har jeg i hvert fald oplevet med mig selv, at når jeg er passioneret omkring noget, når der bare er noget, som, jeg vil det bare så gerne, jamen, det smitter simpelthen. Altså, så får du omgivelserne med? Det gør jeg.
Og det kunne man jo også se på dit løbeprojekt her, fordi du havde faktisk, for at det skulle blive et officielt løb, der var noget med, der skulle du have 3 løbere med hver dag. Og du kunne ikke sådan tage ud til officielle løb rundt omkring i hele verden hele tiden, så du lavede dine egne små løb. Det er rigtigt. Det lykkedes da også at få folk med hver dag, ikke? Det lykkedes at få folk med hver eneste dag, og faktisk rigtig mange flere, end jeg nogensinde havde forestillet mig. Og det lykkedes, altså jeg har jo simpelthen haft en kæmpe opbakning rundt omkring mig, både af min nærmeste familie og venner, men også mennesker, som jeg ikke kendte, men jeg endte med at kende, ikke også? Jeg har simpelthen fået et kæmpe netværk og lært så mange mennesker at kende. Så jeg tænker, at den her passion, vi har for noget, den smitter. Og især omkring, tænker jeg, iværksætteri, der skal du være passioneret. Og er du ikke 100% passioneret, så du kan smitte andre, så kan det være, at man lige skal kigge indad en gang. Og sige, hvad er det, jeg ikke har helt på plads i mig selv? Hvor er det, jeg selv har noget modstand? Fordi har vi noget modstand af en eller anden art inde i os, så skinner det jo igennem til andre. Så hvis vi skal ud og sælge vores idé, så skal vi jo være passionerede, og vi skal bare vide med os selv, det er bare det rigtige. Og så sælger vi den altså til vores omgivelser, så de bakker os op. Tusind tak til Annette Fredskov for at medvirke i min første podcast her hos Startup Sport. Desværre så skete der det her et par minutter før lukketid, at min mikrofon den svigtede mig lidt, så jeg fik godt nok hilst rigtig af med Annette, men det kunne I ikke høre på optagelserne her. Så Annette, du skal også lige have en tak herfra, fordi du gav dig tid til at medvirke hos Startup Sport. Og til dig, der lyttede med, så vil jeg også sige dig tak, fordi du lyttede med på den første podcast, og hvis du kunne lide det, du hørte, så vil det betyde rigtig meget for mig, hvis du vil gå ind og dele linket til podcasten her på Facebook, på Twitter, på Google Plus eller andre steder, hvor du hænger ud online. Det vil i hvert fald give mig inspiration og lyst til at lave endnu flere nye podcast-episoder med spændende gæster. Og hvis du vil have besked om, hvornår det næste podcast er ude, så gå ind på startupsport.dk og tilmeld dig mit nyhedsbrev, så skal jeg sørge for, at du er blandt de første, der får besked, når en ny episode er online. Endnu en gang, tak fordi du lyttede med, og have en god dag derude, hvad enten du er i bilen, på job, du er derhjemme, du er ude at løbe i træningscenter, hvor du end er, så have en rigtig dejlig dag. Vi høres ved.